De to, der vil holde foredrag for jer i aften, det er skuespilleren Henning Jensen, som først vil fortælle noget om, hvordan han har oplevet det på sin krop og leve med en depression. Og derefter vil professor Thomas Werge fortælle noget om den forskning, som foregår i psykisk sygdom. Selv hedder jeg Lis Issa, jeg er journalist, og i den egenskab har jeg haft fornøjelsen af at møde de to herrer i forskellige sammenhæng, og derfor ved jeg også, at det er en meget spændende og interessant aften, der venter for os. Så jeg synes, vi kan gå i gang og starte med at give ordet til Henning Jensen. God aften. Da Norges tidligere regeringsleder, Gro, eller hvad hedder han, Kjell Magne Bondevik, i juli 2007 meddelte Nationen, at han ønskede at fralægge sig regeringsansvaret i nogle år, i nogle måneder, på grund af sygdommen depression. Der var det bestemt ikke noget, der gik stille af. Mange forstod heldigvis, at også en regeringsleder er et menneske, og fandt hans beslutning både modig og klog. Men alt for mange blev så rystet, at de forarvedes, nedgjorde og fordømte. Var han på nogen måde et menneske, man kunne have tillid til? I Danmark mener en femtedel af befolkningen, at sygdommen depression skyldes en skrøbelig personlighed. Lad mig i den forbindelse nævne bare nogle enkelte af disse såkaldte skrøbelige personligheder. Der er forfatterne Charles Dickens, Karen Blixen, Ernest Hemingway, der er kunstnerne Michelangelo, Van Gogh, Edvard Munch, og der er komponisterne Gustav Mahler, Robert Schumann og Peter Tchaikovsky, USA's 16. præsident Abraham Lincoln, og manden, der tog kampen op mod nazismen og afsluttede 2. verdenskrig, Sir Winston Churchill. Bondevik kom igennem sit mørke, men han gjorde det eneste, vi alle har at gøre, nemlig at sige det højt. Med lyrikeren Inger Christensens ord, det eneste vi har at gøre for hinanden, det er at sige det, som det er. Jeg er bange. At være det, som det er. Være bange. At overvinde angsten med sin angst, for senere at overvinde angsten for at meddele andre sin overvundne angst. I disse timer, dage, uger og måneder, der er det præcis 35 år siden, jeg første gang kæmpede mig gennem mit livs mest forfærdende, rædselsvækkende og invaliderende øjeblikke. Jeg blev uden varsel kastet ud på en rejse i mit eget sinds mest svimlende afgrund. En rejse, der udviklede sig så smertefuldt, gruopvækkende og martrende, at det føltes som helvede på jord. En rejse, der tvang mig så langt ind og ned i mig selv, at jeg blev drevet til kanten af psykose, sindssyge og død. Jeg var 35 år. Jeg havde en vidunderlig datter på 6 år. Alle vores børn er vidunderlige. Jeg var levet sammen med en meget smuk og meget, meget, meget spændende og interessant dame, som det halve land misundt, men jeg siger ikke, hvem det var. Jeg var skuespiller. Jeg var efter sigende blevet begavet med et meget stort talent. Jeg var ansat på Det Kongelige Teater. Jeg spillede næsten udelukkende hovedroller. Jeg havde mine kollegers respekt. Jeg havde mine instruktører som min teaterchefs generøse bevågenhed. Kort sagt, mit liv var så godt, som det overhovedet kunne tænkes. Og så pludselig, uden nogen tilsyneladende logisk forklaring, begyndte der at ske en ændring med mig. Med mit sind, min psyke, og også i allerhøjeste grad med min adfærd. Min verden begyndte langsomt at miste sin værdi. Min fremdrift ebbede ud. Mine holdepunkter blev utrygge. Mine følelser blev ustabile. Min selvfølelse gik i opløsning. Mine bekymringer, og ikke mindst min negativitet og negative måder at tænke på, voksede og optog mine tanker i sygelig grad. Håbløshed, trøstesløshed og afmagt fyldte mine dage og nætter. Og selvfølgelig skete det ikke fra det ene øjeblik til det andet. Depression er en langsom snigende dræber, der puster sit offer i nakken længe før den for alvor går i udbrud og sprænger din hjerne i atomer. Men det vidste jeg intet om på det tidspunkt.
Hvis jeg dengang havde haft blot den mindste indsigt i depressionens absolute forvarsler, så kunne jeg have grebet ind. Selvfølgelig kunne jeg ikke have afværget dens udbrud, men jeg kunne langt tidligere have bragt mig selv i professionelle hænder, og dermed undgået den totale personlighedsopløsning, det kaos, smertehelvede, invalidering og den malstrøm af angst og lange, lange livsfarlige vandring langs sindssygens grænser, som ventede mig de næste 2-3 år af mit liv. Men jeg kendte ikke signalerne. Som de fleste andre var jeg lykkeligt uvidende, og det blev realiteten også min ulykke. Jeg forstod ganske enkelt ikke, hvad der var, der skete med mig. Jeg anede ikke, hvor jeg skulle gå hen med de tilstande, der dag for dag forkryblede mit liv. Derfor havde jeg ikke noget andet valg, end at fægte mig igennem så godt jeg kunne. Efterhånden fra time til time, og til sidst fra sekund til sekund. Jeg lod komme, hvad komme ville. Samtidig med, at jeg desperat forsøgte at klamre mig til en normalitet, der langsomt, men sikkert var ved at gå i forfald. I løbet af et langt nedbrydende år oplevede jeg, hvordan jeg blev det værgeløse offer for alle depressionens klassiske optaktssymptomer. Både de sociale, med alkohol, spirituskørsel, fængselsophold, midlertidig fratagelse af samkvemsret, og så en besynderlig selvvalgt opsigelse af min stilling på Det Kongelige Teater, jeg troede, det var der problemet lå. Og de psykiske, forvirring, mistænksomhed, jalousi, ambivalens, aggressivitet, negativitet, sortsyn, afmagtsfølelse og selvhad. Og alt sammen vel at mærke samtidig og i en vild karavs. Da sammenbruddet nærmede sig, der var jeg i en tilstand af sanseløshed. Det personlige også i allerhøjeste grad atypiske, det var, at jeg stadigvæk var i stand til at arbejde. Det var som om et eller andet inde i mig insisterede på at fortsætte det liv, vi nu var i gang med. Også under disse nye præmisser. Måske var det kunstig selvdisciplin. Det tror jeg nu ikke. Jeg tror langt snarere, det var et underbevidst psykisk immunforsvar, som nægtede at bøje sig for sygdommens rasen. Men hvor sandsynligt det ene lyder, så arbejdede jeg faktisk helt frem til min indlæggelse 7 måneder senere. Men det var også i bogstaveligste forstand med livet som indsats. Og her ved vi så fremme ved stressfaktoren i den totale kollaps, der nærmede sig med stormskridt. De forårsmåneder, vi her beskæftiger os med, de havde følgende arbejdsskema. Om formiddagen, der gik jeg til prøver på tv, hvor jeg hele og formiddagen arbejdede med indstuderingen af hovedrollen som Herman Bang i Sten Kåløs komedie i Grænselandet. Fra tv kørte jeg direkte ud til Bechdel Hansen Teater, hvor hele eftermiddagen arbejdede med en anden hovedrolle, som Paul Verlaine i Christopher Hamptons Skygger for Solen. Om aftenen spillede jeg på skift 2 forskellige hovedroller i repertoireet på Det Kongelige Teater, og samtidig lykkedes det mig at presse en godt nok mindre filmrolle og en række oplæsninger på Danmarks Radio ind i kalenderen. Hvis min hjerne på det tidspunkt blev scannet med de moderne PET-scannere, så er jeg overbevist om, at den havde lignet et eksploderende kemisk syrebad, der kunne have bragt mig direkte i Guinness rekordbog. Men sådan oplevede jeg det ikke selv. Tværtimod. Det var som om forårets vanvittige stressforøgelse løftede mig ud af den pinefulde, nedadgående spiral, som mit følelsesliv havde befundet sig i næsten et år. Hævede mig op i en tilstand af lettere eufori. Men så denne lette maniske tilstand, den udviklede sig efterhånden til en form for ukontrollerbar selvspind. Vaner, rutiner var i fuldstændig opløsning. Fulgte mere og mere fuldstændig tilfældige indskydelser. Jeg lod mine umiddelbare impulser bestemme mine næste handlinger, uden nogen som helst form for kontrol. Heller ikke, da jeg en aften stod i sidekulissen på Det Kongelige Teaters gamle scene, hvor publikum ikke kunne se mig, og trak mit køn frem for at opmuntre kollegerne inde på scenen. Det var en adfærd, der var meget, meget langt fra mine normale. Og sin sag stod der i mørket og mærkede en kvindehånd på sin arm og ville ikke vende sig om, og så var lille Karin Nellemose, der viskede: Henning, har du det egentlig rigtig godt? Nej, det havde jeg ikke. Men da depressionen så endelig og endegyldigt kom i udbrud og sprængte min hjerne i atomer, så føltes det ikke som et styrt ned i det totale mørke, eller som en flænsende smerte, men derimod som et kildrende kærtegn, som en øm, næsten kærlig visken. En formiddag i maj, der var jeg på vej fra prøverne på tv til prøverne på teatret. En lyskår skiftede fra grønt til rødt.
Jeg standsede cyklen og lænede mig til siden for at støtte foden mod kantstenen. Og så kom det. I selve denne lænende bevægelse oplevede jeg, hvordan jeg samtidig lænede mig videre ud af mig selv og ind i en anden verden. Det var som gled jeg gennem en tynd, tynd glasvæg, og pludselig befandt mig i en verden ved siden af denne. Som om jeg forlod mig selv, og pludselig var jeg i et rum, jeg aldrig før havde været i. Et sted, tid og en dimension, så fuldstændig ny og ukendt, at den gjorde mig åndeløs. Alle ydre lyde forsvandt i samme sekund, som om nogen havde flået stikket ud. Og i mit indre og i det mit nye land, der var der tyst og stille som i et indre psykisk rum. Jeg så bilerne køre, mennesker, der stod og talte sammen på fortorvet lige ved siden af mig. Men jeg hørte ikke noget. Alt var stilhed. Og inden for denne lydløse verden stirrede jeg gennem glasvæggen ud på det liv, der som en stumfilm fortsatte omkring mig. Så alt. Genkendte alt. Det havde bare ikke længere noget med mig at gøre. Jeg var et andet sted nu. Jeg havde forladt mit liv. Selve den kraft og væren, som var livet i mig, var undsluppet mig. Jeg havde mistet det, eller rettere, fortabt det. Sådan føltes det. Udover det, var det eneste, jeg registrerede en lille kildrende følelse af angst, et eller andet sted i mit indre. Men det var en angst, der var så spinkel, så fnuglet og nyfødt, at jeg aldrig før havde oplevet noget lignende. Føltes nærmest, som om en sommerfugl lettede et eller andet sted i mit indre, og gav sig til at flakse frit svævende rundt derinde, mens den strejfede alle mine nervespidser med sine bløde vinger. Så som om den var luft af ingenting. Det var kildrende, ubeskrivelig kærtegn. Så var det overstået. Lyset i lyskurven skiftede ærter til grønt. Jeg rettede cyklen op og fortsatte mod teatret. Hvor længe havde mit ophold bag glasvæggen så varet? Ja, hvis de ikke har ændret på kadencen i det lyskryds, så i nøjagtigt 36 sekunder. Men i løbet af de 36 sekunder, der blev mit liv forandret for altid. Den 23. januar 1863 skriver den franske digter Charles Baudelaire i et dagbogsnotat. I dag modtog jeg en enkelt advarsel. Jeg mærkede et strejf af vind fra galskabens vingeslag. Jeg skulle senere erfare, at det nøjagtigt var, hvad der skete mig i de sekunder. Da det var overstået bagefter, så var det som om, det aldrig var sket. Det var som om, det bare var en drøm. Kun én ting var tilbage. En dyb, dyb og tung, tung sorg i mit indre. En sorg, der i de kommende uger og måneder voksede og voksede. Til hver fiber i min krop var mættet med mørke, afmagt og fortabelse. Det var som om, jeg havde åbnet en port til døden. Som om, jeg var trådt ind til døden. Pludselig blev overskyllet af død. Det var som at være død i levende liv. Som at dø. Det føltes konstant, som om mit hoved var pumpet fuld af blod. Min hud prikkede og brændte, som om jeg havde helvedes ild. Og alt, hvad jeg så, virkede fordrejet, grotesk, fremmedartet, uhyggeligt, ja, nærmest truende. Gader, huse, træer, mennesker, møbler, ting, alt. Virkeligheden var blevet uvirkelig. Og fra der begyndte alting at gå meget, meget hurtigt. Allerede under eftermiddagens prøver på teatret gik det galt. Jeg stod, gik og talte, som jeg plejede, men det var en mekanisk viljesagt, jeg udførte. Jeg følte mig som en dukke, der alt kraft holdt sig selv op i sine egne snore for ikke at styre til jorden. Sådan klarede jeg mig igennem i et par timer. Så kom det. Pludselig knækkede jeg sammen midt på scenen. Faldt forover på alle fire, mens en mellemgulv gik i krampe. Og udløste en rablende ordstrøm af smertefyldte og forpinte erindringsglimt. Brudstykker af episoder og hændelser, der alle sammen var mættet med fortræd. En langt større fortræd, end jeg havde oplevet, dengang det skete. Som om denne lille fortræd havde ligget derinde i mit indre, og i årenes løb mange dobbelt sig selv til den gru, jeg nu oplevede det som.
Og alt dette kastede jeg uden varsel i hovederne på mine uforberedte kolleger, der standsede prøven og måbende satte sig til at lytte til dette havlvejr af indestængt smerte. Det føltes som om en dæmning var brudt sammen i mit indre. Og det hele endte med, at jeg begyndte at græde hæmningsløst og i timevis. Jeg befandt mig i et inferno af indre pres. Og mine nerver og min hjerne reagerede ved at tømme sig for krænkelser og kval med fuld tryk på samtlige gigabytes. Jeg var så bristefærdig. Og sådan fortsatte prøverne, dag ud og dag ind. Jeg nåede en time eller to ind i arbejdet, så måtte jeg give op, og orddiarréen begyndte igen at vælte ud af mig sammen med gråden. Det var plagsomt, det var pinligt, det var ubærligt. På Det Kongelige Teater kæmpede jeg mig gennem sæsonens 14 sidste forestillinger som i en tåge, og på tv klarede jeg lige akkurat optagelserne til komedier i Grænselandet. Men det var udelukkende, fordi min gamle ven Kasper Rostrup var instruktør, og varsomt løftede mig gennem de 10 dage i studiet med stor, stor indsigt og nænsomhed. Mit arbejde var dermed afsluttet, og foran mig lå 2 måneder sommerferie, hvor jeg udelukkende kunne koncentrere mig om at genvinde min forstand. Men hvad jeg troede skulle blive min redning, blev måske de mest rædselsvækkende måneder i mit liv. I stedet for at gå i sig selv, så accelererede min tilstand med rasende fart. Det første skete, det var selvfølgelig, at depressionen eksploderede som en vulkan, der udover at drukne mig i en selvmorderisk tilstand af handlingslammelse og dødsdrift, sendte en hvidglødende lavastrøm af angst igennem mit indre. Denne angst, fysiske fornemmelse, den var nogenlunde identisk med den sugende rædsel, der ligger i vakuumet mellem spænding og fortrydelse i en rutsjebanetur. I det øjeblik, hvor du kastes nedad i de accelererende styrtsekunder med hele vogntogets vægt bag dig. Det var som en vægtløs tilstand af rædsel. Sådan føltes angsten. Ikke i minutter og timer, men i måneder. Og det bliver man vanvittig af. I min desperate forsøg på at finde fred, blev min rastløshed større og større. Som en fredløs jagtede jeg mig selv fra sted til sted i lejligheden. Fra soveværelse til spisebordet, til køkkenet, til soveværelse, til reolen, til toilettet, til køkkenet, osv. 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 Indtil jeg en dag til sidst kun gik rundt, vaklede rundt i en cirkel midt på gulvet. Bare rundt og rundt som i blinde. Indtil til sidst kastede mig ned på huk og knugede mine arme om knæene for at standse min maniske karuseltur. Med det resultat, at angsten eksploderede i kvælningsfornemmelser og mellemgulvskramper, så jeg troede, jeg skulle sprænges. Jeg var nødstedt og tilintetgjort på alle måder. Døgnet rundt blev min hjerne pisket af mareridtagtige associationer, af erindringer og billeder, der som rædselssyner flaksede gennem min bevidsthed. De var så uhyggelige og vampyragtige, at de besatte min forstand. Følte min hjerne var syg, rådden, forkvaklet, jeg nærmest forbandet. Det var uudholdeligt, og jeg måtte ud af det for enhver pris. Altså gav jeg mig til at reflektere som en rasende, vel at mærke med en hjerne, der på det tidspunkt var så kemisk forstyrret, at den var ude af stand til at tænke en eneste klar tanke, for slet ikke at tale om at sætte 2 af dem sammen. Men jeg kan huske, at jeg tænkte, når jeg nu er endt i denne tilstand af afmagt, så må det skyldes, at jeg har levet forkert, udviklet mig sygt. Og det betød så igen, forekom det mig, at jeg på et eller andet tidspunkt i mit liv måtte have gjort noget forkert, tænkt en forkert tanke, eller overset noget fuldstændig fundamentalt, som alle andre mennesker tilsyneladende havde set, og derfor var i stand til at leve et nogenlunde lykkeligt liv med hinanden. Derfor gav jeg mig til minutiøst at ransage mit liv, for at finde de famøse sekunder, hvorfra alting var gået galt. Jeg havde en idé om, at hvis bare jeg fandt disse sekunder, så ville min tilstand også høre op. Men det resulterede selvfølgelig i, at jeg tog afstand til så at sige alt, hvad jeg erindrede, som noget, der var gået galt. Noget, der ikke havde været rigtigt. Noget, jeg ikke skulle have gjort. Noget, jeg ikke selv havde været rigtig med i. Og derfor ikke ville kendes ved. Og slutteligt kasserede det bid for bid. Og har man som jeg en god hukommelse, hvis man er tilstrækkeligt minutiøs og nådesløs, så er det meget lidt af ens levede liv, der i den situation slipper gennem nåleøjet som acceptabelt. Og den sommer havde jeg en frygtindgydende nidkær hukommelse. Jeg tog afstand til så at sige alt, hvad jeg havde foretaget mig, hver eneste valg, hver eneste handling,
selv mit skuespilleri. Det var bare snyd, bedrag og noget, jeg lod som om jeg kunne. Hvad er det også til en vis måde er. Resultatet bliver, at det lykkedes mig at kassere så godt som hvert eneste sekund af mit levede liv. Og dermed havde jeg i realiteten kasseret mig selv. Jeg havde ikke længere nogen som helst eksistensberettigelse. Dette karakter selvmord afstedkom selvfølgelig den totale skyldfølelse, rettet mod alt, hvad jeg havde gjort, hver eneste handling, mod hvert eneste menneske, jeg havde været i nærheden af. Og således til indtilgjort indtræf den totale aggressionslammelse, eller rettere sagt, eller sagt på en anden måde, jeg vendte samtlige udadrettede aggressioner indad mod mit eget jeg i et morderisk anfald af selvforagt. Og eftersom jeg er en nogenlunde stærk person, der rummer en betragtelig ballast af vilje, så blev dette selvangreb dræbende. Jeg begyndte at rave rundt i lejligheden som et forvildet dyr. Jeg havde ikke længere nogen kontrol over mine bevægelser. Jeg slingrede afsted som i spasmer. Jeg begyndte at spilde ned af mig selv. Hvis jeg ville drikke et glas vand, så hældte jeg glasset længe før jeg nåede munden. Jeg tabte tallerkener ud af hånden, fordi jeg havde glemt, at jeg stod med dem. Græd og klynkede som et hjælpeløst barn. Jeg gik rundt i hele dagen uden tøj på. Jeg holdt op med at gå i bad. Jeg lå sammenkrummet i en krampagtig fosterstilling på det nøgne gulv i timevis. Jeg spiste ikke noget. Jeg tabte 12 kilo den sommer, og jeg var ikke overvægtig, da den startede. Mit åndedræt reduceredes angst i en sådan grad, at kroppen fik for lidt ilt, så jeg til sidst slæbte mig rundt som en olding. Mit sprog brød sammen. Jeg kunne ikke længere finde ordene eller placere min rigtige rækkefølge. Jeg anede så at sige aldrig, hvad ville komme ud af munden på mig, hvis jeg åbnede den. Og så disse uforklarlige svedeture. Jeg husker disse 7 måneder af mit liv som badet i sved. Men værst af alt, jeg kunne og tore ikke længere sove. Drøm, eller rettere sagt, mareridt og virkelighed, den virkelighed, jeg vågnede op til, forekom mig lige uhyggeligt bestialske. Efterhånden var jeg så hjælpeløs og havde så lidt kontrol over mig selv, at jeg en aften sad i lænestolen, ude af stand til at røre mig, mens afføringen bare løb ud af mig. Og først da, lykkedes det mig at erkende min tilstand. Ikke som en sygdom, men som en forkrøbling, jeg ikke selv ville være i stand til at bringe mig ud af. Men tværtimod for hver time, der gik, bragte mig nærmere og nærmere til selvmord, som i stadig stigende grad forekom mig at være den eneste realistiske vej ud af smerten. Af veje, der i sig selv var en groteske, lykkedes det mig at finde frem til Rigshospitalets chefpsykolog, der omgående indlagde mig, efter at jeg en dag fandt mig selv sanseløst flaksende ned gennem Frederiksberg Allé, midt ude på kørebanen, i den værste myldretid, med det ene ønske at få alting taget fra mig for altid. Jeg blev indlagt på Rigshospitalet under den senere depressionsforsker, men dengang ganske unge første reservelæge Per Bæk, der naturligvis omgående medicinerede mig. Så de 6 uger, der gik, før den antidepressive medicin gjorde sin virkning, husker jeg som det mest groopvækkende i hele forløbet. Under mine øvrige pinsler kom nu også psykofarmakans bivirkninger. Der kvalme, udtørrede slimhinder, svimmelhed, rysten på hænderne, en følelse af uvirkelighed, som om jeg var halvbedøvet, en lynhurtig og unaturlig vægtforøgelse, og klaustrofobi, kvælende fornemmelse af at være besat og styret af et fremmedlegeme. Og så oven i det hele, en uventet forværring og accentuering af selve depressionen. Jeg var Gud, der havde lovet at grounde det rigtige sted og i de rigtige hænder, men hvis ikke det havde været tilfældet, så tror jeg næppe, jeg havde klaret det. Mine dage og nætter var et langt martrende helvede. Om natten skreg jeg i besærkergangsagtig vanvid, kastede mig mod væggen til naboværelset. Det gjorde ham på den anden side nu også, så vi skyldte ikke hinanden noget. Flinsede i mine pulsår med neglene for at påføre mig selv en søvdosmerte, der lige akkurat forhindrede mig i at gå ud i afdelingens køkken efter en kniv. Jeg skreg til Gud om noget. Jeg tryllede ham om at vise mig barmhjertighed og standse min hjernes opløsning. Om dagen følte jeg, at jeg sad i en gynge, der svingede min krop og dens tilstand frem og tilbage, uden at jeg selv havde nogen som helst mulighed for at gribe ind. Det oplevedes som at være i helvedet.
Når gyggen var på sit højeste, var jeg ved at sprænges af manisk panik, som om jeg ikke kunne være inde i mig selv. Så svingede den nedad og kastede mig gennem skærsildsagtige tilstande af håbløshed, gråd og depression. Når den var på sit laveste, blev jeg overmandet af en træthed, der var så grænseløs og altbesættende, at jeg sank om på sengen, ude af stand til at røre mig. Så begyndte den sit sving bagud og opad, og så kom det forløb, der var mest grusomt. Først en uro i kroppen, der fik mig til at flakse rundt i stuen med en følelse af, at nogen så på mig. Hele tiden. Overalt. Derefter et svimlende tab af fornemmelsen af at være til stede, overhovedet og eksistere som andet, end et iagttaget, indespærret dyr. Når gyngen igen var på sit højeste, der var jeg så jaget og samtidig fastlåst i angstens og depressionens modsatrettede jerngreb, at det føltes som djævleklør, der flåede i mit indre, som om mine gener var ved at splitte mig. Og så forfra, igen og igen. Dag ud og dag ind fortsatte denne bestialske tortur. Det føltes som om en morder blev ved med at slå myrde løs på mig længe efter, at jeg var død. Jeg lå sammenkrybet på min seng, mens jeg græd og klynkede. Så stands det dog, stands det. Jeg er død. Der er ikke mere at tilintetgøre. Ikke mere at dræbe. Stands det. Men jeg blev ikke bønhørt. Barbariet ville ingen ende tage. Så endelig, efter 6 ugers forløb, begyndte den antidepressive medicins nådige udfrielse. Gud var lovet at gøre sig gældende. Jeg blev udskrevet efter 3,5 måneders indlæggelse, og et år senere trappede jeg mig sammen med Per Bæk ud af medicinen. Men de næste mange år var en balancegang på en knivsæg. Jeg følte mig som en forsvarsløs, ubeskyttet fugleunge. Det var som om, jeg skulle lære at gå igen. Lære alting igen. At tage mit tøj rigtigt på i første forsøg. Binde mine sko. Flere måneder havde jeg gået rundt i træsko, fordi jeg havde mistet den evne. At tænde for komfuret. At finde den velkendte starttast på min elektriske skrivemaskine. Jeg selv til at bruge telefonen. Alt skulle læres, som havde jeg aldrig prøvet det før. Det var en meget usikker og vaklende gang på jorden. I 3,5 år efter min indlæggelse fortsatte jeg mine ugentlige samtaler med Rigshospitalets chefpsykolog. Selv på turné i Jylland i snestormen satte jeg mig i toget for at overholde min ugentlige aftale i København. Jeg lærte nænsomt guidede mig selv at kende. Den jeg var og stadigvæk er i modsætning til ham eller ham. Trængte mig sammenlignet ned i min sinds mest selvdestruktive processer. Jeg lærte dem at kende og leve med dem. De var og er ikke længere skjulte for mig. De kan ikke længere manipulere mig. I hvert fald ikke uden at jeg forholdsvis hurtigt selv opdager det og får det standset. Ellers har jeg en derhjemme, der nok skal gøre mig opmærksom på det. Men først og fremmest så lærte jeg at acceptere mig selv som den, jeg er. Ikke som den, mine forældre sandsynligvis så kunne ønske sig, jeg var. Ikke som den, min hustru drømte om, at jeg var. Eller mine kolleger eller instruktører helst ville have, jeg var. Men som den, jeg virkelig var. Men det betød jo altså også, at jeg måtte lære at acceptere depressionen som en del af den, jeg er. Det er meget få år siden, den aften pludselig gjorde for mig, at jeg måske slet ikke lænede mig ud af mig selv og ind i en anden verden den forårsdag for så mange år siden. Måske lænede jeg mig tværtimod for allerførste gang ind i mig selv, og dermed også ind i min egen bulrende angst og depressionstilstand. I dag ved jeg, den er der. Kender den. Ved også, hvor den kommer fra. Jeg har fundet angstens ormeridder, og jeg har lært mig at bevæge mig rundt imellem dem uden bind for øjnene. Lært mig at leve med den. Og i lange, lange, lange perioder, der har vi det egentlig ganske udmærket sammen. I disse timer, dage, uger og måneder, der er det som sagt 35 år siden alt det her skete. Og jeg har ikke haft tilsvarende voldsomme episoder siden. Og nogle få efterfølgende, lad os bare sige det, som der er 6 efterfølgende anfald, der har jeg i de 4 tilfælde i hvert fald været i stand til at bremse dem i deres absolute optakt. Med de nyudviklede og i forhold til bivirkninger langt mildere og derfor også langt mere effektive antidepressiva, de såkaldte SSRI-præparater. Men det kunne lykkedes mig, fordi jeg nu kender depressionens forvarsler og kan mærke den varme ånde i nakken. Men bortset fra disse få tilfælde, så har dæmonen holdt sig i ro. Og dog.
Selv den dag i dag bliver jeg en gang imellem uden varsel overfældet af en træthed, der er så grænseløs og alt fortærende, at det føles som om kødet falder af knoglerne. Som om alt liv suges ud af mig, og et uendeligt bundløst mørke åbner sig i mit indre. Som at være død i levende liv. Som at dø. Jeg tynger til jorden, ude af stand til at røre mig. Uanset hvor jeg befinder mig, når det kommer, så kan jeg ikke gøre andet, end at vente, til det går over. Det er blandt andet sket for mig under en filmfestival i Venedig, hvor jeg var nede sammen med Lars von Trier og Ride 2. Jeg sad i en vaporetto på vej fra Markuspladsen over til Lidoen, hvor festivalbiograferne ligger. Pludselig denne træthed til døden. Jeg kunne ikke gøre andet, end at blive siddende i båden og tage turen frem og tilbage over lagunen 2 gange. Eller det er sket, mens jeg kørte bil. Jeg holdt ind på den nærmeste parkeringsplads, slukkede motoren og satte mig til at vente. Jeg ved aldrig, hvor lang tid det tager, som regel et sted mellem 20 og 40 minutter. Men jeg ved, det går over. Jeg ved heller ikke, hvorfor det sker. Men jeg ved, hvad det er. Det er det samme martrende mørke. Den samme død i levende liv, som første gang ramte mig for 35 år siden, da depressionen var på sit absolut højeste. Jeg har ikke glemt den, for det ønsker jeg ikke. Jeg ønsker at huske dens forvarsler. Jeg ved, at den stadig bor i mig, og altid vil være der. Men alligevel så er det jo ingen skade til bare en gang imellem at blive mindet om dens ubændige kræfter. Det eneste, vi har at gøre for hinanden, det er at sige det, som det er. Jeg er bange. At være det, som det er. Være bange. At overvinde angsten med sin angst. For senere at overvinde angsten for at meddele andre sin overvundne angst. Nu har jeg gjort det. Tak skal I have. Tusind tak til dig, Henning, fordi du har modet til at dele det med alle os andre. Det som de fleste af os, der sidder her, og de fleste i Danmarks befolkning i virkeligheden, kender til på den ene eller den anden måde, enten fra egen krop eller også fra nogle af dem, som vi kender. Tak. Det har en stor betydning for at komme videre omkring de her ting. Og inden vi går videre her, kunne jeg godt tænke mig at stille spørgsmål herude i forsamlingen. Nu har I alle sammen fået sådan en lille afstemningsting her, som gør, at I kan stemme og give jeres mening til kende omkring det spørgsmål, som jeg gerne vil stille jer nu. Jeg vil godt tænke mig at høre, hvor mange her, der har familie, som lider af psykisk sygdom. Og så kan I trykke på A, B eller C, alt efter. Om I ikke kender nogen, at I lider af nogen, kender nogen, der lider af depression, eller om I er i familie med nogen, som lider af flere psykiske lidelser. Og I får lige et øjeblik til at stemme. Og det ser ud til, at I har gjort det nu. Så kigger teknikerne oppe i rummet lige på det, og om et øjeblik, så kan vi se på skærmen her, hvad resultatet har været. Det taler sit eget tydelige sprog. Hver fjerde af dem, som sidder herinde, har ikke nogen i familien, som lider af psykisk sygdom. Men hele 40% har nogen i familien, som lider af depression, og 33% nogen, der lider af andre psykiske eller flere psykiske lidelser. Det er voldsomme tal. Det sætter også den her aften i relief, og det viser også noget om, hvilken betydning det har, at der udover at blive talt om det her, også bliver forsket i det. I de her år ved vi jo, at der under psykisk sygdom også ligger et biologisk fundament, som vi med forskernes hjælp kommer til at vide mere og mere om. Og en af dem, som forsker i de her ting, det er professor Thomas Werge, som den næste får ordet og fortæller noget om, hvad det er, han i samarbejde med kolleger i ind, men sandelig også i udlandet, arbejder med, hvad det er for nogle opdagelser, de har undervejs, og hvad det er for betydning, det kan få. Værsgo, Thomas. Jeg har lige vand op til dig.
Ja, tusind tak, Lis, og tusind tak, Henning, for rejsen. Og tusind tak til Lundbeck-fonden og Experimentarium og Information for at arrangere den her aften, og ikke mindst for at invitere mig til at deltage i den. Jeg vil forsøge at fortsætte Hennings rejse, men jeg vil fortsætte den på en meget anderledes måde i sagens natur. Jeg har ikke samme talent. Og tage jer fra, ja, hvor jeg kommer fra Sankt Hans, og forhåbentlig et lille stykke ind i fremtiden. Allermest forhåbentlig, havde jeg nær sagt, i en ikke alt for fjern fremtid. Ambitionen, som vi har, og den kan I sige, den er forrygt, det er måske et forkert ord i dag, men det er at prøve at forstå, hvordan man kommer fra vores arvemasse til adfærd, til menneskelig adfærd. Den kan jo variere ganske stærkt, som jeg siger. Udfordringen er i sagens natur, at den sorte kasse, der er imellem de her to yderpoler, den aner vi faktisk intet om. Vi tror, vi ved en masse om hjernen, men det gør vi praktisk talt ikke. En del af det, jeg kommer til at tale om, kommer til at være arvelighed eller genetik. Og inden jeg går i gang med det, kunne jeg godt tænke mig sådan en ansvarsfraskrivelse, eller disclaimer, som det hedder på nudansk. Og I skal forstå det sådan, alt hvad jeg siger fra nu af og fremover, vil jeg ikke stå til ansvar for senere. Pima-indianerne her, de boede og har boet i adskillige tusinder år på grænsen mellem USA, i det vestlige USA og Mexico her. Og for 100 år siden, hvor de fleste af de her billeder, eller 400 år siden, hvor den her tegning er fra, da de blev taget, der var de slanke, raske mennesker. De bor på sten og levede af kildevand i sin store træk. Og det gør de stadigvæk, dem af dem, der nu lever i det nordlige Mexico. Grænsen mellem USA og Mexico, den er meget mere effektiv, så det stammen er separeret. De lever dernede, og hvis man kigger på dem, så vil man tro, at det må være verdens bedste raske kontroller, hvis man ønsker at undersøge fedme eller type 2-diabetes, altså gammelmandssukkersyge. Pointen er, at hvis man kigger hos de selv samme indianere, der bor i USA og nu lever i reservater, så ser de slanke af dem ud på denne her måde. Det kan man måske trække på smilbåndet af, men det er faktisk sådan, at når de er 20 år, så er det halvdelen af dem, der lider af type 2-diabetes. Og når de bliver 50, så er det 2/3 af dem, der lider af type 2-diabetes. De bliver heller ikke særlig gamle mere. Der er ingen ændring i deres gener på de 100 år, hvor de har været separeret, dem der bor i USA og dem der bor i Mexico. Så hold det her i mente, når det er, vi taler om genetik. Genetik er kun yderst, yderst sjældent deterministisk, selvom den meget ofte får det skudt i skoene. De her er selvfølgelig i dag de mest ideelle diabetespatienter, de mest ideelle fedmepatienter, hvis det er det, man ønsker at undersøge. Men hvis man er mexikaner, så er det faktisk de ideelle kontroller. Man skal passe forfærdeligt meget på, når man taler om genetik. Med et lidt aparte udtryk, så har jeg forsøgt på at lige rise aftens dagsorden op for jer. Gerne starte for 100 år siden med ham, der grundlagde det, som man kan kalde biologisk psykiatri, Kraepelin, og det, som så siden igennem 100 år har ført til en forståelse af arvelighed med psykisk sygdom og depression. Og nogen vil kalde det en sten i skoen undervejs, en anden vil kalde det en stor personlighed, Ronald D. Lane, og hans skal man sige, kamp mod arveligheden. Fini Schultzinger, en dansker, jeg kunne også nævne en amerikaner, som er en meget, meget markant person i afgørelsen af den her arv-miljø-debat inden for psykiatri. Over til de opdagelser, der er rigtig brudt igennem i løbet af de sidste 5 år, og forhåbentlig også giver et indblik i, hvad kan man bruge de her opdagelser til, eller med andre ord, hvorfor overhovedet lave genetik inden for noget som så svært som psykiatri. Men inden vi går rigtig i gang, så er der en afstemning. Lise har allerede vist jer lidt om, hvordan man gør. Det første, vi vil gerne bede jer om at stemme om, det er, om I vidste, at nazisterne prøvede at udrydde mennesker med psykisk sygdom. Det burde være relativt enkelt, A eller B. Og hvis I lige får 5-10 sekunder mere, så vil vi finde ud af, om det var en velkendt ting. Så skal jeg fortælle jer lidt om, hvor det nemlig stammede fra, og hvad det er for et å, der har hvilet på både psykiatriens og genetikens skuldre. Jeg ved ikke, om vi må få resultatet af det her, hvis I er færdige med stemmen. Det var godt. Det er jeg glad for, at så mange af jer var bekendt med. Fordi det er en fantastisk svøbe, som knytter sig til psykiatri og til genetik. Så tror jeg godt, vi kan vende tilbage. Problemet er, eller i hvert fald et af problemerne, er at lad os lige et øjeblik starte med Emil Kraepelin, som var grundlæggeren af biologisk psykiatri. Han var overbevist om, at de forandringer, der sås hos personer med svær psykisk sygdom, med svær depression, med skizofreni eller lignende, at de var biologisk funderet.
Til slutningen af hans karriere, der grundlagde han det tyske forskningsanstalt eller Forskningsinstitut for Psykiatri i München. Det blev hans elev, Rudin, som førte det videre og blev leder af det efter Kreplins død. Og han var meget, meget tidlig ude. Allerede i 11 skrev han en over 100 sider lang projektansøgning. Det er selvfølgelig lidt sent at sende den til Lundbeck-fonden i dag. Men han fik mulighed for at gennemføre den, og 5 år senere kom publikationen. Det er faktisk 100 år siden, at de første familiestudier af svær psykisk sygdom at de blev gennemført. Og det er et fantastisk landmærke for psykiatrien, der her ligger. Der er desværre også en hage ved det. Og hagen er, at selv samme Rudin, han var også den primære skribent på den tyske lov om forebyggelse af genetisk syge afkom, som nærede nazisternes overlagte mord på adskillige 100.000 af mennesker med psykisk sygdom. Og en fremtrædende tysk genetiker, Peter Propping, han sagde, at de fremtrædende psykiatere og genetikere, der arbejdede med Rudin i München, inklusive også danskere, de var ikke selv involveret i de uhyrligheder, der fandt sted, men de hjalp utvivlsomt med at skabe det intellektuelle fundament for dem. Og tyskerne, nu skal jeg sige, at hele den her idé om racerenhed, den kom faktisk ikke fra Tyskland, den kom alt overvejende fra Californien. Og der var meget markante amerikanere og englændere, som efter krigen tog tilbage til USA og England og fortsat deres studier dernede. Og I vil selvfølgelig også se alle de skandinaviske landes flag i denne her erklæring fra nazisterne om, at vi står ikke alene. Så de var ganske stolte af, at det, de var i gang med, rent faktisk havde vundet udbredelse mange steder. Og det her er at blive en svøbe for psykiatri og genetik, som vi skal lære at holde. Vi kommer tilbage til lige nøjagtigt den her pointe, hvordan forholder man sig til at risikere at få psykisk sygdom til sidst i det her. Men inden vi kommer så langt, så vil jeg vitterligt meget gerne vide, hvad jeres opfattelse er af psykisk sygdom. Er det arveligt? Er det overvejende arveligt? Så skal I trykke af på afstemningen. Hvis det ikke er overhovedet arveligt, så skal I trykke B. Og hvis I tror, at det er sådan ligeligt arveligt og ikke arveligt, arvelige forhold, som gør, at man bliver psykisk syg, også inklusive depression, så skal I trykke C. Og jeg er en lille smule spændt på, hvad I trykker, det skal jeg tilstå. Så tror jeg, at vi godt kan se resultatet. Så skal jeg nemlig umiddelbart efter resultatet forsøge at fortælle jer lidt om, hvad der kommer ud af det. Det er en blanding, og det er jeg meget glad for, at I siger, fordi det er lige præcis det, der er tilfældet. Og det var også ideen med at vise Pima-indianerne i starten, at psykisk sygdom er en blanding. Og lad os prøve at vise jer nogle af de ekstreme synspunkter, der har været fremme undervejs, inden man er kommet nogenlunde frem til den her forståelse. Og den kommer her, nemlig sygdomsrisiko. Forestil jer, at I er en person, hvis enægget tvilling lider af i det her tilfælde skizofreni. Det bliver ikke depression, men det kunne lige så godt have været depression. Så vil jeres risiko for at udvikle depression eller skizofreni på et eller andet tidspunkt i jeres liv være ca. 50%. Hvis det er en tvilling, lider af skizofreni til jer, så vil jeres risiko for at udvikle sygdom være 17. Og jo fjernere beslægtet I er med en person, der lider af skizofreni, jo lavere vil jeres risiko være for at udvikle skizofreni, indtil den rammer ca. 0,5-1%, som er risikoen for at udvikle skizofreni, når man bliver født, uafhængig af, hvordan ens familie ser ud. Så det her er jo kolossalt familiært. Der er ingen som helst tvivl om, at skizofreni, depression, psykisk sygdom generelt, er meget, meget familiært. Der er bare et problem med at konkludere, at så er det også meget genetisk. Og det problem er, at der er rigtig, rigtig mange andre ting, der løber i familien end psykisk sygdom. Så der er kolossal forskel på familiaritet og på arvelighed. Kan man selvfølgelig sige, at der er noget arv med gæld og titler og sådan nogle ting, særligt hvis de er royale, men det er en anden historie. En af de personer, der netop fortolkede den her forrige graf, og det er lidt langt væk, som at det er kun familiært. Det er ikke genetisk, det er ikke arveligt i den forstand af Ron Delane. Mange af jer vil sikkert kende ham som LSD-psykiater. Han var også en af de allermest førende antipsykiatere, som forsøgte at gøre op med den tidligere traditionelle og biologiske tilgang til psykiatri. Han havde ingen som helst tvivl om, eller der var ingen tvivl i hans sind om, hvor man skulle lede efter årsagerne til psykisk sygdom. Det her det er et citat, det er frit oversat af mig.
fra engelsk, men det forekommer og skriver lægen et sted, at den oplevelse og adfærd, der stemte som skizofreni i det her tilfælde, havde han særlig interesse, uden undtagelse af en særlig strategi, som personen opfinder for at kunne leve under utålige livsvilkår. Med andre ord, så kan vi godt pege fingre af den onde mor. Det er den onde mors skyld, at man går hen og bliver psykisk syg. Ikke dermed sagt, at det ikke har nogen betydning, hvordan man vokser op og hvilke livsvilkår man har. Men et udsagn som det her har korsfæstet forældre stort set siden det blev sagt. Det er et af de mest onde udsagn i psykiatri, jeg kan komme på, når man ser bort fra nazisternes uhyrligheder. Jeg skal komme tilbage til dem om et øjeblik. Den store i den her sammenhæng forløsning kom faktisk fra dansk side. Jeg nævnte Fini Schulzinger i oversigten for lidt siden. Jeg kunne også nævne Simon Kitty, som er heroppe. Det er mastodonter i den her verden. De gik ikke ideologisk til sagen. De stillede simpelthen et videnskabeligt spørgsmål og sagde, jamen hvis vi skal forsøge at forstå arv og miljø, så bliver vi nødt til at prøve at finde nogle steder, hvor det er, de her ting er separeret, og studere der, hvad er effekten af det. Og det nemmeste sted, synes de, at undersøge arv og miljø separeret, det var hos personer, der var blevet bortadopteret. For de havde jo arven med fra deres biologiske forældre, men hvis de som helt spæde, nyfødte, var blevet adopteret til en anden familie, så levede de jo i helt andre omgivelser. Og de danske adoptionsstudier startede stort set samtidig med, at jeg blev født. Og de løber i dag. Vi har prøver for de mennesker, der deltog i de allerførste undersøgelser, som vi laver genetik på i dag. Så det er et dansk-amerikansk studie, som har en altså 50-årig historie bag sig. Her er der en artikel fra det første 10 år, og dem af jer, som kan læse med så små bogstaver, vil se, at det er simpelthen et spørgsmål om at finde ud af, hvordan de biologiske og adoptivforældrene tendens til at udvikle skizofreni eller andre sindslidelser, den er. Og det, de viser, det er, at de svære sindslidelser er rigtig arvelige, og andre sygdomme er mindre arvelige. Men at den familiaritet, I lige så, den her konkordansrate, jo tættere beslægtet man er med en person, der lider af en sindslidelse, jo større ens egen risiko for at udvikle den pågældende sindslidelse, at det er rent faktisk en genetisk betinget arvelighed, der er tale om. Og inden jeg lige viser det, så synes jeg, det kunne være sjovt at se, om I har nogen fornemmelse for, hvilke sygdomme er det, der er mest arvelige. Er det bipolære sygdom og autisme, depression og angstlidelser, misbrug eller spiseforstyrrelser, og D, skizofreni og ADHD? Og grunden til, at jeg har valgt dem, kan jeg roligt sige, det er, at når jeg underviser medicinstuderende, så har jeg stort set det samme lysbillede med, og det er den samme afstemning, vi holder. Den er en lille smule mere differentieret. Og jeg kan roligt fortælle jer, at man undervises normalt på 9. semester, det vil sige, at man er i gang med sit 5. år på universitetet, hen mod at blive læge, og der er en meget, meget begrænset forståelse for, hvilke sindslidelser, hvilke psykiske sygdomme, der er meget arvelige, og hvilke, der er mindre arvelige. Og jeg ved ikke, om I har trykket på ABC eller D, så vil jeg nemlig elske at finde ud af, hvad jeres fornemmelse af psykiske sygdommes arvelighed er. Ja, de fleste af jer vil tro, at det er 50%, cirka halvdelen af jer vil tro, at det er skizofreni og ADHD, som er de mest arvelige. Og mindst er misbrug og spiseforstyrrelser og nogenlunde sammenligneligt bipolære sygdomme og depression og angstlidelser, som ligger her. Men lad os gå tilbage til slidet, så skal jeg vise jer cirka, hvordan det ser ud. Men inden vi kaster os ud lige og se, hvordan det ser ud for psykisk sygdom, så kunne jeg godt lige tænke mig at sætte nogle andre ting, som I kender, og som I måske har en fornemmelse af, andre sygdomme, somatiske sygdomme eller lemlige sygdomme, og andre ting, som I kender. Astma, blodtryk, diabetes, altså det var det her Pima-indianerne er svært disponeret for, og som jo altså er faktisk meget genetisk. Parkinson, det ligger hernede med en arvelighed, hvor vi kan sige, at en tredjedel af sygdommen er forklaret genetisk. Den resterende del er ikke genetiske faktorer. Hvis vi er op omkring 50%, så er det ting som vores personlighed. Det er arveligt, men det er også ikke arveligt. Op i den høje ende ligger mellem 70% og 80%, og det er altså rigtig, rigtig meget arvelighed, der er det. Så er det vægt, intelligens, epilepsi og Alzheimer. Og helt op i toppen er det sikkert ikke overraskende øjenfarve, det kunne være hårfarve også, højde og så type 1, altså insulinafhængig diabetes, som ligger deroppe. Og hvis vi så går den anden vej baglæns ned og siger, hvad er så det, der er mest? Det er faktisk det allerhøjeste, det er autisme.
Det næsthøjeste, det er, og det var derfor, jeg satte bipolær op med det, det er bipolær autisme af dem, der er mest arvelige. Det ligger godt nok særskilt. Skizofreni, ADHD, misbrug, spiseforstyrrelser, depression, depression og angst ligger faktisk hernede. Så det er dem, som vi i dag betragter som de mindst arvelige, arveligt betingede sygdomme. Men hold jer for øje, at der er det kan nemt snyde, der er en masse andre sygdomme hernede, hvor vi også forstår genetikken rigtig, rigtig godt. Så selvom det kun er en 30-40%, som er genetisk bestemt, så er det et meget væsentligt sted at sætte ind. Inden vi nu kaster os ud i at kigge bare en lille bitte smule og ganske overfladisk på selve de genetiske fund, der er lavet, så vil jeg gerne vide, om I er interesseret i at få at vide, hvis I var arveligt disponeret for psykisk sygdom. Hvis vi kunne lave en test, som ville være i stand til at teste hver enkelt persons disposition for depression, vil I så gerne vide det? Vil I lige lægge arm til en blodprøve, som ville være i stand til at afsløre det her? Ja, det vil vi gerne. Det vil jeg kun, hvis det kunne hjælpe mig i planlægningen af mit liv, familieplanlægning, eller hvis det kan hjælpe med at forebygge eller behandle min sygdom. Eller nej, det er jeg bare ikke interesseret i. Og endnu værre, nej, jeg tror faktisk, at det at få at vide, at jeg har en særlig høj genetisk disposition for sygdom, at det kun vil sygeliggøre mig. Ja, og se, der er alligevel en pæn del af personer af jer, som en femtedel af jer, som gerne vil vide det, uafhængigt af, uden betingelser på. Men en rigtig stor del, nu kan jeg ikke se det, hvad det er, cirka halvdelen af jer, vil kun vide det, hvis det kan have en indflydelse på forebyggelse og behandling. Og det synes jeg er kolossalt glædeligt, og det er meget, meget glædeligt, fordi at det er faktisk lige nøjagtigt de anbefalinger, der ligger til genetisk forskning og genetisk testning, også i en klinisk sammenhæng på hospitaler, det er, at man skal kun teste, hvis det er, at det rent faktisk vil være sådan, at man vil være i stand til at forebygge bedre, eller man vil være i stand til at behandle bedre på baggrund af de her genetiske ting. Der er mange i Danmark, der er meget bange for æren hernede, og det er heldigvis de færreste af jer hernede, som synes, det bliver været sygeliggørende. Det er jeg glad for at vide. Men det er et meget, meget væsentligt argument for folk, der er imod genetisk forskning og imod genetisk undersøgelse rent faktisk. Hvis vi kommer tilbage til... Sådan der. Så kan vi så gå ind og kaste nogle få øje, eller bruge nogle få øjeblikke på at kigge på den faktiske genetik, som er blevet bestemt. Det her er et billede af Crick og Watson fra 1953 og deres DNA-modeller. Det er selvfølgelig det her DNA, som vi kigger i. Der er 3 milliarder af de her baser, som ligesom er markeret i den her kæmpe store metalmodel, som de har. Og det er dem, vi forsøger at finde rundt i. Og det er selvfølgelig lidt en fantastisk opgave at tro, man kan det. En af de ting, som har gjort, at det rent faktisk er blevet muligt at undersøge vores arvemasse på sådan en meget, meget grundig og voldsom måde, det er, den er rent teknologisk. Jeg vil gerne stå her og sige, at det var folk af min kaliber, som havde ført til det her gennembrud. Det er det selvfølgelig ikke. Det er ingeniører, der har lavet alt det her. Det er ingeniører, der står på i at koge cirka op til 5 millioner analyser ned på den her kvadratcentimeter. Der skal ikke andet end en lille smule spyt eller en lille smule blodprøve til, som kommer ned på den her ting, og så kan man forstørre det op. Og I kan se, der er fuldstændig ufattelig mange kinesiske analyser. Hver lille prik her er en kinesisk analyse. Og det betyder altså, at vi nu meget, meget nemt, meget, meget hurtigt, det er nærmest det, som amerikanerne kalder sådan off-the-shell-analyse. Det er sådan noget, man går hen og laver i en butik, og så får man et meget, meget komplet scan og klarhed over sin arvemasse. Det har ført til en fuldstændig uforståelig revolution på bare 5 år inden for genetik. Og det næste billede, der kommer efter det her, kommer til at vise jer, det kommer til at være uforståeligt komplekst. Jeg har gjort alt muligt for at forsøge at fjerne noget af kompleksiteten i det, og det ikke lykkes for mig. Så jeg starter med det her lille billede, for bare at gøre jer opmærksom på, at det er det samme, I vil se på næste billede. Nemlig vores 22, skal man sige, almindelige kromosomer plus de 2 kønskromosomer. På næste billede der er det desværre sådan, der vil ikke være farverne på kromosomer, men der vil være angivet for alle kromosomerne, hvor har vi fundet meget, meget overbevisende genetisk variation, som disponerer for sygdom. Og hold fast, billedet ser sådan her ud. Kromosom 1 her, nu skal I kigge på alt det, der ikke er farver, fordi det er det, der var farver for et øjeblik siden, nemlig kromosomerne. Kromosom 1, det er det, I ser her. Kromosom 2, det er det, I ser der. Kromosom 3, bla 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 bla, ned til kromosom 22, og så X og Y som de sidste herovre.
Alle de her mange steder, hvor der er en lille farvet prik, der har man fundet genetisk variation, som er hyppig i befolkningen, og som kan føre til en eller anden form for sygdom. Der er fundet så meget, vores forståelse af den arvelige disposition for sygdom helt generelt er eksploderet på 5 år. Så I kan ikke se nogen enkelt sygdomme i den farvekode herover. I kan ikke engang se psykiatrisk sygdom eller psykisk sygdom herover. I kan kun se sygdom i hjernen, og det er, hvis jeg ikke tager meget fejl, den der meget, meget svage gule farve, der står der, neurologisk sygdom. Og det er sådan en prik som den, der er der, og sådan nogle prikker er der sået ud over vores arvemasse her. Men den er fuldstændig jo begravet i andre varianter, andre sygdomme, som giver, altså andre varianter i vores arvemasse, som giver andre sygdomme. Jeg skal ikke vise jer noget, der er mere kompliceret end det her. Men, og der er ikke noget at tage med hjem andet end det her, end at inden for de sidste 5 år, på grund af en rent teknologisk fremskridt, så er vores forståelse for sygdomsgenetik og vores, altså vores arvelige disposition for alle håndes sygdomme er eksploderet. Så den ting, som kommer til at ske inden for depression, inden for psykisk sygdom, den er for nogens vedkommende allerede sket, allerede realiseret. Den her indsigt, man får fra genetikken, den er allerede for nogle sygdomme translateret, siger vi, eller oversat til udvikling af ny medicin, som bruges i dag, og som ikke fandtes for før 2006, eksempelvis. Så det er en fantastisk landvinding, der er sket. Og inden vi går videre og fortæller lidt mere om det, så kunne jeg godt tænke mig at vide, om I synes, at det er acceptabelt at bruge sådan nogle genetiske undersøgelser eller gentest af mennesker til at undersøge, hvad der sker inde i hjernen på mennesker ved psykisk sygdom. Og det kunne nogen mene, at det er det helt sikkert. Andre kunne mene, at det er det måske i nogle tilfælde. Og andre igen vil sige, nej, det er bestemt ikke acceptabelt. Og grunden til at spørge efter det her forrige billede, som var lidt, skulle give det sådan lidt af indtryk af at være sådan lidt af triumftog for genetikken, det er fordi, at psykisk sygdom, og jeg kan slet ikke sige det, som Henning har sagt det, men psykisk sygdom handler jo om at miste det at være menneske. Så det er et følsomt område, og det er også følsomt at forske, og det kommer til at være det, jeg slutter af med om ikke så mange minutter at fortælle om. Så derfor er jeres holdning til det her faktisk ganske afgørende. Og jeg er da pænt glad for, at så få af jer synes, at det skal man ikke gøre. Og hvad skal man sige, hvis jeg skal være eksponent for dem, som laver det her, så vil jeg sige, at det er en umådelig stor tillid, som der ligger i den her meget høje bar her. Jeg kan så sige sådan, at lovgivningen i hvert fald siger, at det skal være B. Man må gerne lave genetik naturligvis, men hver enkelt undersøgelse skal godkendes individuelt. Så det er B, som er status i dag. Tusind tak for det. Godt. Og så til et spørgsmål. Hvad kan genetikken så nytte? Nu har vi fundet den her genetik, og jeg har sagt til jer, men jeg vil ikke vise jer noget om det, at der er lægemidler, som er udviklet på baggrund af sådan en indsigt. Det er bare ikke inden for psykiatri, det er ikke inden for depression, men inden for øjensygdom, at det er sket. Men hvad kan genetikken hjælpe? Jamen, der bliver lavet ganske mange undersøgelser af depression. Det her, det er en MR-scanning. Det kunne også være en PET-scanning. Det her, det er et EEG-mål. Vi kan måle, hvad der foregår i hjernen på rigtig mange måder. Det rigtig store problem og udfordringen, og det, som genetikken har vist, jeg har ikke fortalt jer om det, men det, genetikken rent faktisk har vist, det er, at de diagnostiske kategorier, som man jo klassisk har opereret med, depression, angst, ADHD, skizofreni, det er sådan, at genetikken delvist opløser dem. Fordi hvis man genetisk set er disponeret for en sygdom, så vil man typisk også være lidt mere disponeret for andre sygdomme. Det er sådan, at der er ikke en opdeling, ligesom der er, når man sætter sig ned formelt og laver diagnostiske kategorier og siger depression her, skizofreni her. Den opdeling, den bliver ikke respekteret af genetikken. Den, der har fundet på genetikken, har ikke kendt eller ikke respekteret de her opdelinger. Det fører også til, at der er rigtig mange forskellige former, ved vi allerede i dag, for depression og for skizofreni. Og de er grundlæggende forskellige, fordi deres genetik er forskellig. Og det betyder, når man laver de her undersøgelser og tager en gruppe af personer, der lider af depression, og en gruppe af personer, der ikke lider af depression og sammenligner, så ved vi i dag, at den gruppe, der lider af depression, den vil være meget forskellig. Den er heterogen, som bare er pokker. Og det betyder, at det billede, vi får ud af det, er meget mudret. Vi kan ikke forstå, hvad der foregår i hjernen,
fordi vi ikke kender, fordi den gruppen af patienter er forskelligartet. Og forestil jer, alle de her mennesker på det her billede rent faktisk lider af depression. Men er farven på deres bluse repræsenterer, hvilken type af depression de lider af. Sådan er vores virkelighed. Indtil for få år siden, så var vi ikke i stand til at sige, hvem der led af hvilken grundlæggende årsagsforhold, der havde gjort, at de var blevet disponeret for psykisk sygdom. Men det, der er muligheden i dag, det er at for eksempel udvælge alle dem med en rød bluse. Alle dem, der har den røde form for depression. Og så kan vi undersøge dem. Så betyder det, at alle de personer, som lider af depression, og som kommer med i de her undersøgelser, deres årsagsforhold til at udvikle sygdom er meget mere ensartet, end hvis vi bare havde taget personer, som led af depression. Og det kommer til at gøre en kolossal forskel. Det har gjort en kolossal forskel inden for neurologiske lidelser, Parkinson og Alzheimer, at man har kunne tage folk, som udviklede Parkinson eller udviklede Alzheimer, af de samme grunde og undersøge dem. Og det er ved at ske nu. Så sent som i dag fik vi en godkendelse af videnskabelig komité om, at vi måtte sætte i gang med at lave lige nøjagtigt den her type undersøgelser i psykiatrien. Så det glæder vi os helt umådeligt meget til. Det næste, vi kommer til at tale om, det er det at udvikle og dyrke hjerneceller fra levende mennesker. Det er voldsomt provokerende formuleret. Jeg havde selv formuleret det en anelse blidere, men aften gjorde, at det godt måtte få en lille kant. Så det er det så blevet her, og jeg skal prøve at spørge jer, om det er acceptabelt at forsøge at udvikle, det vil sige, cellerne bliver ikke taget fra hjernen, det skal lige vide at sige, men er det forsøg på at udvikle og dyrke hjerneceller i en skål, så hvis ophav kommer fra levende mennesker, er det acceptabelt? Ja, det er det. Tryk A. Måske, men det skal lige godkendes. B. Nej, det er at overskride etiske grænser, som man ikke kan leve med. Det var da stort set det samme svar som før. Kategorien, at det mener man ikke er acceptabelt, den er steget en lille bit smule. Her er der flere, der gerne vil have, altså to tredjedel vil gerne have, at det skal godkendes først. Og det kan jeg sige, det er lige præcis den godkendelse, vi har fået i dag rent faktisk, som har givet os mulighed for at lave det her. Nu skal jeg fortælle lidt om, hvis vi kommer tilbage til lysbilledet, så skal jeg fortælle lidt om, hvordan man kan gøre det. Det er en teknologi, som... Sådan, jeg kigger lige lidt hurtigt frem. Det er en teknologi, som i virkeligheden er startet for at kunne hjælpe personer med rygmarvsskader, hvor rygsøjlen er knækket, og de er blevet lamme i ben, eksempelvis for en trafikulykke. Man tager en blodprøve, eller man tager som herren her, han er professor på Harvard, man tager en lille bitte prøve fra hans hud. Så tager man cellerne i blodet, det kan være sådan nogle, det kan være de røde blodlegemer, eller det kan være hvide blodlegemer, eller man tager hudceller, de ser typisk sådan her ud, er helt flade. Og så får man den til at regrediere, holde op med at være de specialiserede celler, de er, og gå tilbage og blive til en stamcelle. Det er stamcelleforskning. Det er inducerede stamceller. De er pluripotente. Det betyder, at de kan udvikle sig til stort set hvad som helst, det skal være af celletyper, man nu har, inklusiv til neuroner. Og de neuroner er ikke bare sådan enkelt celler, som lige stikker en arm ud og ligner en neuron en lille bitte smule. Nej, det er faktisk nogen, som hvis man gør sig en lille bitte smule umage, så kan de danne en masse forbindelser til andre nerveceller og komme til at opføre sig som om, at det var neuroner, der var taget ud af et enten levende menneske eller et andet levende dyr. Det kan også se sådan ud her, to neuroner, rent faktisk er det to neuroner, som er udviklet fra en hudprøve på en person, der lider af skizofreni, og I kan se, at de jo danner kolossalt mange forbindelser mellem, der sidder jo også en celle hernede ved gulvet, og kommunikerer meget, meget aktivt med hinanden. En del af det lyse på det her billede reflekterer, hvor kraftigt og aktivt de her celler kommunikerer med hinanden. Det, der er fordelen, det er jo ikke for os, at vi tænker på, at sådan noget her skal indopereres i hjernen på personer, som lider af depression eller skizofreni. Men det betyder, at vi rent faktisk har mulighed for at undersøge, hvordan nerveceller opfører sig, hvis de havde siddet i hjernen hos en person, der lider af depression. Det her er for, som sagt for skizofreni, men det kunne lige så godt være for depression. Hvis vi får et indblik i, hvordan neuroner, nerveceller, de fungerer, og det kan man ikke undersøge hos mennesker, på
på anden måde end den her. Vi kan undersøge det udefra med scanninger, men vi skal ind og undersøge cellerne og for eksempel finde ud af, er det fordi, de er lidt for dårlige til at danne forbindelser? Er det måden, de kommunikerer på? Hvor er det, problemet ligger henne? Og hvad er det, der sker, at når en depression kan komme, og når den kan gå væk igen? Vi har ikke rigtig nogen muligheder for at stikke ting ind i hjernen på folk. Jeg vil i hvert fald ikke selv stille op til det, og ikke forestille mig andre ved heller. Så det her, det er en måde at gøre det på. En sidste ting, som man kan bruge genetikken til, skal jeg vise jer det, og det er det, jeg vil høre, om I synes er acceptabelt eller ej, det er, at man kan tage menneskemutationer, sygdomsmutationer, som er opdaget hos mennesker, som lider af depression eller andre sygdomme, og så kan man introducere dem i mus og lave en kunstig mus, som får en menneskesygdom på grund af en menneskemutation. Og hvis jeg spurgte Henning, om jeg måtte gøre det, skal jeg lige sige inden. Så altså, spørgsmålet er i virkeligheden, om I føler, at det er moralsk forsvarligt at have en mus, der går rundt med Hennings sygdom og med Hennings arvemasse i sig. Fordi det kunne det lige så godt være. Og hvis I synes det, så skal I stemme ja. Jeg er ikke sikker på, at musen vil have helt samme talent, men så skal I stemme A, eller så skal I stemme B, hvis det skal undersøges enkeltvis, og C, hvis I ikke finder, at den her type er acceptabel. For det bliver meget, meget personligt. Man giver noget af sin arvemasse væk. Den bliver ikke bare undersøgt, den lever faktisk videre, hvis man skal være meget provokerende, i et andet dyr. Og der er stadigvæk mange af jer, som synes, at det er acceptabelt, men det begynder også at blive en del af jer, som synes, at det er at gå over stregen. Hvis vi lige kan vende tilbage, så er vi meget, meget nær slutningen. Fordi lige nøjagtigt det at tage en mus og ændre dens arvemasse, sådan at man introducerer en mutation, en ændring, som er kendt fra et menneske eller fra flere mennesker, som lider af depression eller anden psykisk sygdom, det har vi gjort. Vi har også fået tilladelse til det naturligvis, inden vi gjorde det. Og de mus kan undersøges. Lige så vel som kvinden her kan undersøges med EEG, så kan man faktisk også undersøge med, dyr på samme måde. Her er det er nemmere at se på den her lille due, så derfor så tog jeg den med. Men man kan simpelthen sætte den her hætte på duen, den bliver så bare klistret fast i stedet for, og det kan man også på musen, der er det bare lidt svært at se. Men de mus her, som I ser, det er rent faktisk mus, som render rundt med en arvemasse, som er ændret efter menneskeskabelon. Og det, som er den, synes jeg, kolossalt glædelige nyhed, vi havde fornøjelsen af at præsentere de her data flere forskellige steder i løbet af de sidste 2 måneder, er studier, der er lavet med firmaet Lundbeck, det er, at de her mus rent faktisk har forandringer, som er identiske eller minder om de forandringer, man ser hos mennesker, der lider af svær psykisk sygdom. Og det betyder altså, at vi har en model for psykisk sygdom, som ikke bare er en model, der ligner på overfladen, det man kalder face value. Det er en model, som i sin konstruktion er lig det, man kender hos mennesker. Nemlig i den genetiske del af årsagsforholdene til psykisk sygdom. Og de kommer til fremover at danne basis for udvikling af lægemidler mod psykisk sygdom. Det er der ingen som helst tvivl om. Og som en slutnote kan jeg sige, at der er jo ganske, ganske få firmaer, der søger at udvikle lægemidler mod psykisk sygdom i dag. Næsten alle medicinalfirmaer har lukket ned for deres udvikling af lægemidler mod psykisk sygdom, simpelthen fordi de føler, at potentialet for udvikling af nye lægemidler er brugt op. Det lille hul, de fik i væggen for cirka 60 år siden, det er blevet udnyttet. Vi kan nok ikke gøre det bedre. Hvis vi skal gøre det bedre, så skal man i hvert fald begynde på noget fuldstændig nyt. Det her er fuldstændig nyt. Den sidste afstemning, eller det sidste lysbillede, så vil jeg gerne vide, hvor mange af jer, som vil vælge en abort. Det er så måske kun halvdelen af jer, for hvem det er aktuelt. En kvindelig halvdel af jer. Hvis det var sådan, at der er en 25% risiko for, at barnet senere i livet vil udvikle en alvorlig depression. Nogle vil sige, nej, det kunne aldrig nogensinde falde mig ind. Andre vil sige, nej, det vil jeg ikke, fordi 25% risiko er ikke høj nok til, at jeg vil fravælge det. Andre vil sige, det ved jeg måske ikke nok om, det skal jeg måske tale med andre mennesker om. Andre igen vil sige, ja, jeg vil uden tvivl, hvis man kan sige noget som helst om det, så vil jeg fravælge at få et barn, fordi jeg vil ikke tage den risiko på mit barns vegne. Jeg skal komme tilbage til en lille bit og afslutte med en lille bit personlig historie, som gør, at lige den her afstemning har en, en,
en særlig betydning for mig. Langt, langt de fleste ville, som jeg, ikke vælge at få en abort her. Og jeg vil også sige, at risikoen skal være væsentligt højere, og sikkerheden skal være væsentligt højere, for at det bliver aktuelt. Men der er en faldende tendens her. Det, der er interessant, det er, at jo tættere man kommer på mennesker, som har prøvet psykisk sygdom, jo højere er den her nede, fordi det er så fuldstændig ubeskriveligt forfærdeligt. Må jeg komme tilbage til sidste, så skal jeg vise jer overskriften fra, jeg tror det var Danmarks Radio, og også Politikken, de havde begge to ting i. En udtalelse, som var rettet delvis på mig og mine kollegaer tilbage for tre år siden, var det cirka, da vi publicerede nogle af de her resultater, og vi ganske forsigtigt gjorde opmærksom på, at når man begynder at finde genetiske varianter, så kan man også bruge det til det, man kalder fosterdiagnostik eller fosterscreening. Det gør vi allerede i dag i vid udstrækning med Down-syndrom og andre genetisk betingede sygdomme. Og det kan man principielt også gøre her. Derfor var det interessant at høre, hvad skal der til, hvor høj skal risikoen være for hvilken psykisk sygdom, før at man vil sige, nej, her vil jeg vælge en abort, eller her vil jeg i hvert fald overveje at komme til at vælge en abort. Jeg kan sige, at fordi at man rejser spørgsmål, er ikke særlig rart at få det der skudt i skoene selvfølgelig, men det er jo ikke det, som ender sådan tilværelsen er. Tak for jeres opmærksomhed. Tusind tak til dig også, Thomas, for det blik, du har givet os ind i den meget spændende forskning, der foregår på det her område, og som jo giver en forhåbning om, at vi på et eller andet tidspunkt også kan se nogle større resultater på den konto her.